og melodien af Oluf Ring i 1922. De første linjer i sidste vers lyder: Pigerne slatter og lyse hår, leg som for aldrig ende, øjnene blå som vand i vår, mildt om et evigt Danmark går. Det er smukt, det er romantisk, det nærmest oser af dansk sommer. Over hele Danmark samles børn og voksne, unge og gamle, netop nu rundt om de mange Sankt Hans-bål, for at se heksen blive brændt af og sendt til Bloksbjerg. Alt imens vi synger dejlige midsommerviser. Vi nyder de lyse danske sommeraftener, og det føles på en måde, som om det er selve danskheden, vi fejrer. Men Sankt Hans er faktisk slet ikke en dansk opfindelse, og det er ikke os, der har startet denne tradition. Navnet Sankt Hans stammer fra Johannes Døberen, der aldrig har sat sit fod i Danmark. Og det med heksen, det er noget tyskerne har fundet på. Og sådan er det med mange af vores traditioner. De er spundet af de fineste tråde fra nær og fjern, og vi har vævet dem sammen til dejlige danske traditioner. Men lad os huske på, at disse traditioner aldrig må blive bevis på, at vi er nok i os selv. Vi skal være åbne over for omverdenen, lige så vel som vi skal være åbne over for hinanden. Sankt Hans varsler, at lyset vender, og vi går mod mørkere tider. Og dermed betegner Sankt Hans også overgangen til noget nyt. Vi fester for højsommeren, og mon ikke vores sind er mere åbne på denne årstid. De lange lyse dage giver os mere overskud at dele ud af, og de fleste kan se frem til at holde ferie, hvor det er tid til at stresse af. Hvor det er tid til at stresse af, tid til at se hinanden mere i øjnene, være mere sammen med børnene, dyrke vores venskaber og meget mere. Højsommer er ikke den rette tid til tungsindige tanker. Men derfor kan det godt være tid til eftertanke. Tid til at tænke over vores eget liv, over samfundet og den verden, vi lever i. Danmark er ofte blevet kort som det land, hvor befolkningen er mest lykkelig. På OECD's liste over de mest lykkelige folkefærd er der umiddelbart en sammenhæng imellem velstand og lykke. Men for at nå helt til top, er det ikke kun rigdom, men også de sociale faktorer, der spiller ind. Det er faktorer som kvaliteten af velfærdsydelser, fraværet af korruption og graden af personlig frihed, der spiller en afgørende rolle. Danskerne har stor tillid til hinanden, og det er med til, at vi føler os trygge, hvor end vi færdes. Andre steder i verden kæmper befolkninger om retten til demokrati, for overholdelse af menneskerettigheder og for bedre levevilkår. Det arabiske forår, som er betegnelsen for den protestbevægelse, vi siden 2011 har oplevet i den arabiske verden, er netop et eksempel, hvor vi har oplevet dette oprør. Et oprør, der har spredt sig fra land til land med vidt forskellige resultater. Vores overgang til demokrati tilbage i 1849 foregik heldigvis meget mere fredeligt. Det siges, at der skulle have været revolution i Danmark, men på den dag, det var bestemt til at skulle foregå, blev det regnvejr. Og så blev det heller ikke til noget. Og selvom det er en vittighed, så fortæller det alligevel noget om danskerne. Danmark er et dejligt land, men fordi man er lykkelig, betyder det ikke, at man ikke godt kan brokke sig. Og det er vi da også berygtet for. Vi kan sige vores mening. For man kan jo godt ønske sig, at tingene bliver endnu bedre. Nogle brokker sig over forandringer, og andre brokker sig over mangel på forandringer. Men når man får tænkt sig om, så er brokkeriet aldrig særlig dybt funderet. Vores problemer kan opfattes som rene luksusproblemer, når man sammenligner med situationen i andre lande. Brokkeri må aldrig skygge for, at danskerne i bund og grund er stolte af deres land. Og vi er fælles i ønsket om at bevare vores velfærdssamfund, selvom det er udfordret i disse år. Det er godt at bo i Danmark. At bo i Herning Kommune, og ikke mindst er det godt at bo i Sønder Felding. Det gode ved Sønder Felding er eksempelvis, at her trives både land og by. Vi har stadig mange gode arbejdspladser. Vi har et aktivt foreningsliv. Vi har velfungerende offentlige institutioner, og der er stadig foretagsomme mennesker, der vælger at sætte gang i hjulene. Og samtidig har vi noget af Danmarks smukkeste natur lige uden for vores vinduer.
I modsætning til, hvad man nogle gange læser og hører i de landsdækkende medier, især dem med base i København om udkants Danmark, så er jeg overbevist om, at vi her i det midt- og vestjyske har masser af grunde til at tro på fremtiden. For hvad er det, der kendetegner os midt- og vestjyder? Ja, andre steder i Danmark er vi kendt for at arbejde hårdt og for at være til at stole på, og for at være udstyret med en god portion stadighed og vedholdenhed. Simpelthen fordi vi er vant til at skulle give den en ekstra skalle for at få tingene til at lykkes. Succeser kommer ikke af sig selv i vores del af landet. Herover blæser det tit en solid vind fra vest, og der skal oftest knofedt, optimisme og gå på mod til, før tingene lykkes. Og det med vores evne til at stå sammen og få ting til at lykkes, er jo ikke bare snak og skåltaler. Sidste år havde vi besøg af verdens hårdeste cykelløb, Giro d'Italia. Og lige nu kæmper vi for at få det internationale Melodi Grand Prix til området. Vi viser gang på gang, at når kommune, virksomheder, foreninger og borgere står sammen, så kan vi i fællesskab få ting til at lykkes. Det kan være, at det lykkes at trække det europæiske Grand Prix til området, og det kan være, at en anden by løber med sejr. Men det afgørende er, at vi her i området altid ser muligheder. For midtjyder er der altid en ny mulighed, en ny kamp, som skal kæmpes. Vi må godt være stolte af at bo i en kommune, der med borgernes hjælp kan få den slags arrangementer til at lykkes. Endda med stor succes. Og når vi gør det, så sker der ting og sager, som man mange andre steder i landet misunder os. At folk i Sønder Felding også står sammen, når det gælder, ja, det har vi bevist gang på gang. Tænk blot på Dagmar Bio, på Halmhuset, på Åfestivalen, på efterskolen, Svanholm Sø osv. osv. Og tænk på vores kommende halbyggeri, hvor indsamling af de krævede 2 millioner kroner fra byens borgere blev indsamlet på noget nær rekordtid. Det kan vi godt være stolte af. Det er den sammenhængskraft, den vedholdenhed, den tradition for at finde løsninger på udfordringer, vi står overfor, vi skal bruge i årene, der kommer. For det er da rigtigt. Det bliver sikkert ikke lettere at drive virksomhed herude vestpå, og vi kommer jo heller ikke udenom, at mange af de unge gerne vil bo og studere i de store byer mod øst. Men der skal være kvalitet og værdi for dem, der bliver boende, og ikke mindst for dem, der ønsker at vende tilbage. Jeg er sikker på, at Thøger Larsen lige havde været et smut i Sønder Felding, da han skrev, Danmark nu blunder den lyse nat. For få steder er der så smukt som her, og Skjern bliver som regel, hvor den er, og skaber ikke de store oversvømmelser. Og så vil jeg gerne sige tusind tak for ordet, og ønske alle sammen en god sommer.